Martin Højbjerg er en 4-6 sejr over Odense i dag. Kan man vel sige, hvis man skal være lidt grov, kan man så sige, at 3.000 tilskuere, det var måske det mindst imponerende ved resultatet i dag. Ja, det var i hvert fald flot. Det tror jeg ikke, der er nogen, der regner med, men ja, ikke en specielt god kamp for vores side. Det er dejligt, at vi får den kørt den hjem, men Odense, de spiller, de ligger godt pres, og de scorer på deres chancer, så kan alle jo ske i ishockey. Det var tæt på at vippe den anden vej i dag, men dejligt, vi fik en sejr. Ja, fordi Odense, som har tabt rigtig mange kampe i streg her, men har været rigtig tæt og været med i alle kampene indtil videre. Det er et fightende Odense-hold, som også er som virkelig går tæt i banderne også. Jamen, det er det der. De er jo tæt på hver gang, og det synes jeg også, de var i dag. De er foran 2-1 i anden periode, så de spiller jo ganske udmærket ishockey, og som sagt skubber der chancer. Nu kan man sige, at nu har I haft 4 udbanekampe, trækket ud for fuld valuta. Hvad er det, som kan man sige, spillemæssigt ikke fungerer i dag for jer? Hvor det ligesom, fordi det er sådan lidt Hawaii-hockey nogle gange, og frem og tilbage, og det er som om, det kampen ikke rigtig forsat sig. Ja, men jeg tror, den der indstilling med top mod bund, den er altid svær, og alt kan ske, og ja, så tror jeg måske folk, de regner med, at de skal op og lave mål hver eneste skift, og det sker bare ikke, men vi fik lavet 6 kasser, og det kan vi være tilfreds med. Og man kan sige, at i anden periode, der er der også lige et raid, I har, hvor I lige får scoret 3-4 stykker, hvis jeg ikke husker meget forkert. Det er vel også, kan man sige, karakteren ved jeres hold, at I pludselig lige kan skrue et gear op. Ja, der gik det lige stærkt, og det tror jeg, det var godt for os, at vi lige kunne slappe en lille smule af. Jeg synes, vi begyndte at stresse lidt og kaste pukken væk og komme lidt væk fra strukturen, men alt i alt, så gik det jo den sidste ende, og det er 3 point, og dem skal vi bare tage med videre til næste kamp. Man kan sige, nu er I sådan rimelig kort på mennesker for tiden der. I har rimelig mange skader ude for tiden. Hvad er det, som I som hold skal fokusere på de her kommende kampe, som kommer frem ud, som er jo et hårdt program? Ja, vi håber på, at den her næsten uges tid, der er nu, vi får nogle folk tilbage. Og det er hårdt at køre på med 3 kæder, og der er meget spilletid til alle. Så forhåbentlig har vi nogen tilbage på fredag, så vi kan fordele istiden lidt bedre. Man kan sige, at nu er der langt ned til nummer 2 af sæsonens halvvej. Den er nået. Hvis man sådan skal gøre lidt status over, hvordan det egentlig er gået over Pirates den her sæson, hvad vil du så sige dine overordnede temaer på? Jamen, jeg synes da kun, vi kan være tilfredse. Altså, vi har fået samlet en masse point sammen, og dem er der jo ikke nogen, der skal tage fra os. Vi tager en kamp ad gangen, og som det ser ud nu, kan vi jo vinde alle kampene, hvis det er det. Men en træning ad gangen, en kamp ad gangen, og så må vi se, hvor langt det strækker. Hvis man så lige vender tilbage til de der 3.000 tilskuere, hjælp de også en del med ligesom at få sejren i hus i dag? Jamen, det er da flot, at vi kan samle så mange på en søndag eftermiddag, så det kan vi kun være tilfredse med. Tillykke med sammen. Tak.